Hej alle sammen, og velkommen til endnu en video på Team Vikings Pokémon. Det er det, man siger. Så har vi ligesom sagt hej. Og inden vi går i gang med at vise os, så har dem, der sidder og ser derude, lige set en 2 minutters videosekvens, hvor de præsenterer det nyeste sæt, der kommer her i efteråret. Det er kommet. Det ved I sikkert godt, I har set det andre steder. Vi har den her boks. Jeg vender den lige sådan der. Vi har den her ETB. Og da Astrid så den lyserøde Iron Valiant, tror jeg den hedder, så hun ville åbne den. Så er det den, vi åbner i dag. Er det ikke det? Jo. Astrid har fået sit eget kamera. Det er Astrid Cam. Og der hiver jeg nogle klip ind, hvis jeg synes, at det... Eller, det gør jeg, fordi jeg synes, det kunne være sjovt. Jeg ved ikke, om I synes, det er sjovt. Jeg synes, det er sjovt. Vi skal åbne den her. Allerførst. Og jeg har ikke noget at åbne med, så jeg tager en indblyer der. Whoop. Væk med det. Ned på gulvet. Vi rydder op bag dig. Så tager man den her ud. Og herinde i, der ligger der en bog, og det er faktisk den eneste grund til, at jeg bliver ved med at købe til ETB'erne. Det er på grund af den bog. Og så det her, inde i pappen. Det er lige til at skille ad. Og så har man en streg, eller sådan en billedsekvens. Jeg vil lave noget med det. Denne her viser alle arts, der er i sættet. Alle, altså, hvor at de tager det hen denne her gang, og hvad for nogle kombinationer af kort, man kan bruge, og ja, og så er der en såkaldt liste over ting, og vi kan lige så godt gå til base sider, fordi den der. Kan du se mig? Kan du se det? Kan I se det? Far, kan du se mig? Iron Valiant. Det er den, vi går efter. Far, kan du se mig? Ja, jeg kan godt se dig. Roaring Moon kunne også godt være interessant. Men Iron Valiant er det kort, jeg gerne vil have på den her serie. Og velkommen til Einsvein. Einsvein? Se, nede i sådan en kasse her, ikke? Selv når man går i børnehave med en, der er fra Tyskland, ikke? Se. Herinde, så siger man bare, der har vi en ordentlig stærk boosterpakker. Okay. Og så er der det almindelige, der er et terningssæt til skadesmarkører. Der er poison og burn mærker. Der er, den gemmer vi lige lidt. Der er kort, eller hvad hedder det, inddeler. Der er energikort, et ordentligt vred. Og sleeves. Det er der også. Og så er der en kode, der vil jeg gerne selv beholde. Hej. Og så er der denne her. Vi skal til at åbne. Og der kan jeg godt mærke, at jeg skulle have briller på, fordi jeg kan slet ikke se, hvad det skal forestille. Far, som kan forestille sig. Far, den er slukket. Men det er fordi, du bliver ved med at pille ved den. Vi tænder lige Astrid-kameraet igen. Og så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 boosterpakker, vi skal åbne her i dag. Jeg har taget Thomas på et med. Der er altid god energi i Videomaster. Jeg rydder dig bag dig. Og hvis jeg husker rigtigt, så er det sådan der, og så er det en energi. Yes! Indtil videre, alt går som det skal. Så har vi den der, og vi har prøvet at skifte et vinkel på kameraet og sådan noget. Så vi håber, at alle kan se, hvad der er. Lidt for Fuego. Fuego-ko. Sightless og Toadscroll.
En lille ørn. Ej, jeg skal da have briller på i dag. Jeg kan slet ikke se, hvad du står på den. Jeg plejer godt at kunne læse teksten over. Men den er da helt gal i dag. Ja, vi går stille og roligt frem. Og allerede... Jeg synes, jeg siger allerede skidt. Det var der ikke. Jeg bliver simpelthen lige nødt til at hente mine briller. Så kan jeg se, der står en Iron Bondo på den der. Det er det, den hed. Ja, så har jeg så briller på, fordi så gammel er jeg. Først skal du bruge briller i det. Jo. Jamen, det bliver kun værre, skat. En fighting energi. Alle de syv prinsesser. Nigget, Gligar, Blipbok, Durant. Den der er jeg ret sikker på også var et andet. Fordi den kunne jeg alligevel lure. Victrio, Techno Raider. Det er den, man skal bruge, når man skal ud og danse. En Volcanion. Elsker den her tilbage. Wimper Air. Og en Tinglu. Ej, hvad kan du se i kameraet? Ja. Men hvad viser du på det kamera, skat? Far, ja. Lad os se det. Kan du se det? Hvad står der på? Ah. Er der mit hoved på? Far, er der mit hoved på? Jeg er inde i sne. Far, se. Jeg er inde i sne. Inde i sne? Ja. Hvad betyder det? Tante Maus? Revel? Whismur? Duo, Duo Blade? Technical Machine, Blindside, Crocolo, Technical Machine, Evolution. Far, synes du ikke, når har jeg op? Bounsweet. Far, synes du ikke, når Leopard. Oh. En Amarouge EX. Super fedt kort, og specielt når man lige kan fange den der i lyset, ikke? Tja-tjaaan! Far, den må jeg ikke røre ved. Den må du ikke røre ved. Nej. Det vil jeg ikke røre på. Skal du være med til, skal du åbne en? Okay, jeg åbner lige den her. De føles som om, at de er mere limede, end de plejer at være. De lige er stået op. En Bøbomir, Horsey, Technical Machine, Turbo Energize. Far, da vi var Stini, på tur i zoologisk have. Ja, det var vi i dag, tidligere i dag. Så sov de, som vi filmer med i dag. Så tror du, de lå og sov? Det gør de altså. Gør de det? Ja. Det kan også godt være, at nogle af dem har været med i zoologisk have. Altså, at de har været i zoologisk have med deres forældre, og så tager de noget kaffe. Kaffe? Ja. Kan du åbne den for mig? Jeg kan godt åbne den for dig. Hej, vi vil optræde en rigtig flot prinsesse. Skal jeg? Kunne I få? Tjeching. Og tjeching vil vi optræde. Og hvad siger du så? Vil du bladre i kortene, eller skal jeg bladre i kortene? Jeg skal. Ja, og det var så Pikachu, der lige kom op og tog en sparegris der. Det var lige Pikachu, som kom op og tog en sparegris. Skal du tage kortene af? Så giver den. Jamen, jeg kan jo godt holde den jo. Ja, så kan du sige, det er en energi, og det er en søsket. Så skal du lige vente, fordi nu kan du nogen komme ind.
Hej. Det er så min anden datter, der kom ind der. Hun vil også være med. Bare fortsæt. Søsket. Magby. Du siger navnet først. Flamingo. Porygon. Den flamingo. Jamen, ja. Så der Porygon. Hej. Og Cass, du skal tage Porygon. Ah! Porygon. Ja. Men du skal have den herhen. Du skal have den herhen, skal du. Ikke? Det er derfor, jeg siger, at jeg holder kortene, så kan du tage dem op, fordi så kan jeg lige holde øje med. Jeg siger, hvad for nogle dyr det? En ja. Fugl? Det er rigtigt. Hvad er så det? I is? Ja. Ja, det bedste måde at beskrive det på. En Defiance Vest. En vest? Sådan der. Yes. Og en... Ja, hvad er det? Det er faktisk en myre. En myre? Ja. Tissemyre. En kanin. En plossel i hvert fald, ja. Og en kanin. Så. Du, ej, altså afsted. Nu skal du altså passe på her. Mantine og en Melodic. Og så kom du igen. Badam. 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 Hej hej. Badam. Loudred. Reverend. Pumpkapoo. Absol. Masquerain. Ancient. Booster Energy Capsule. En Wiglet Reversalo. En Eggy Slash. Nice character rare. Og en Brute Bonnet. Ancient. Whatever. Jeg skal lige have fundet ud af, hvad det betyder sådan rent. Jeg vil op i toppen af. Så vil jeg så op i toppen af kravle. Ja, jeg vil helt op i toppen. Se, hende her fejer helt op i toppen. Så se. Bare hun er helt op. Ja, det kan jeg godt se. Hun kan godt kravle. Det vil jeg håbe, ellers er det helt galt. Gligar, en blipbak. Hun kan både flyve eller gå. For Coco. Arnest. Roar. Minor. Singapore. Flamingo. Bananai. Og en Wu-Chang. Det var det var egentlig overraskende, hvor dårlig puls der var i den her pakke. Jeg har egentlig ikke undersøgt Poray i den nye sæt. Man kan vide, at det er dårligere end andre. Der var i hvert fald energi, en Purloin, en Mewfo, en Ferroseed, en Gibble, Norman, en Cyclosar, en Toadscore, en Yveltal. En Crobat og en... Ja. Det er ret skuffende faktisk. Så har vi en pakke tilbage. Og jeg har altså
Jeg vil gerne åbne den. Ja. Jeg vil gerne åbne den. Jeg kan lige... Ja, det skriver. Ja. Er det Pokekon? Ej. Det står, man skal... Den der, der, det er sådan det eneste to puder. Den ene, det eneste puder, der har været. Man må kun have flere. Okay. Hvorfor optager vi, at du optager et eller andet? Vil det ikke være federe at optage hernede? Så kan du optage sådan her. What? Jo. Gør du det? Du kan gøre sådan, at du gør det her til et håndtag. Så er det mere håndholdt. Ikke? Ja. Så kan du gøre sådan. What? Så er der en prinsesse. Ja. Der det vil jeg gerne. Det vil jeg gerne. Kort, vi trak. Der er det andet kort, vi fik. Som formåen. Skal jeg så åbne den sidste pakke? Du optager bare, du optager. Jeg optager. Vil jeg gerne trykke på? Tinken. Tink. Tandemouse. Hvad ser vi? Jamen så optag det. Optag det. Whisper. Køst. Døste. Jeg optager det. Sådan ja. En Aegislash. En Stini. Og en Tapu Koko EX. Endelig kom der et eller andet andet. Men jeg synes godt nok ikke, det har været overvældende med pose. Se, jeg optager det. Det ja, det er så godt. Igen. Man kan lige præcis ikke se Pikachu komme op her fra det her kamera. Og på den måde, du optager altså ikke, skatter? Gør jeg ikke? Nej, du gør det nej. Det kan jeg da se, du ikke gør. Tak. Du har fået slukket det igen. Pikachu! Nu optager du. Så vil du trykke her. Sådan. Jeg skal tisse. Jamen, så lad os slutte videoen af. Astrid skal tisse. Ingrid har været på besøg. Det har været kaos. Alt er bare væltet rundt. Det var hyggeligt. Tak for i dag. Nej, tak for i dag. Jeg skal bare tisse. Jamen, vi er færdige, skat. Videoen er slut. Vi er ikke færdige. Vi mangler bare at åbne en. Nej, vi har åbnet det hele. Nej, vi har ikke åbnet en. Vi har åbnet det hele, skat, og vi skal sige farvel. Far, har du åbnet den, jeg skulle åbne? Husk at like og subscribe. Ja, fordi du skulle optage det her kamera, som du så havde glemt at tage den optag på. Husk at like og subscribe. Abonner. Kald det, hvad du vil. Husk, at når du abonnerer, så deltager du automatisk i lodtrækningen af 100 kroner, når vi rammer 100 abonnenter. Du skal bare smide en kommentar i videoen, og så er du... Så er du med. Like, subscribe, kommenter. That's it. Kom i gang. Tak for nu. Vi ses.